When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine. Lige meget hvor jeg skal hen, så skal jeg altid have min tegnebog med mig. I dag ligner jeg en folkeskolesløjdlærer, så vi skal til at skære i noget træ. Det er lang tid siden jeg har været sløjt. Okay, jeg er kommet lidt for tidligt, men det betyder bare, at jeg kan nyde skolen helt for mig selv. Det er mærkeligt. Altså alle dem, der deltager i musicalen, de skal mødes kl. 11 her på skolen, og så er der et par timers arbejde. Og så skal vi mødes og vise sådan hinanden de forskellige hold, for der er både skuespillere og sangere og bass. Kulissefolk. Ja, og så skal vi vise hinanden, hvad vi har fået lavet, og hvor langt vi er kommet, og så skal vi se filmen. Er det hvert tredje år, mener jeg, der er det, at hele skolen sætter en musical op. Og det skal vi så i år. Ret heldigt lige, vi bliver tredjegere. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er for en musical. Jeg har ikke helt forstået det. Jeg har ikke været der, men det... Jo, det er bare ikke en musical, der siger mig noget. Det... Selve filmen er ikke mig. Vi laver Pink Floyd's The Wall som musical. Ja. Det er noget, jeg ikke kan lide, men jeg kan godt bygge en kulisse op. Det skal nok blive sjovt. Er du klar? Du skal bare lidt tættere på. Samme ben. Wow. Beautiful. Okay, vi er i gang med at skulle måle noget op til scenen. Det kræver, at de kravler ind under scenen. For at sætte noget tape op. Og jeg ved ikke, om man kan se det, men det er ret komisk. Den er mega skæv. Jeg synes, den er flot. Jeg kan også se, der er lidt kort afstand der. Hvis det her er 2 meter, ikke? Så... Forstår du, hvad der foregår? Så jeg skulle... Vi måler en scene op, som ikke giver helt mening. Vores mål er forkerte. Der er cirka 2,5 meter her, som du kan se. Som vi kan se, er det her højere end mig. Det er højere end os alle sammen. Ja. Har vi ikke en af de der... I idræt bruger man jo de der metermål, så kan man måle det hele på én gang, i stedet for at skulle gå sådan... Jeg kan godt lide, du lukker den for at tjekke. Vi skal have... et metermål. Men jeg sværger, vi brugte den jo i idrætten, når vi skulle lave bip-testen. Wow! Hvorfor har vi så mange rulleskøjter? Damn! Hvorfor har vi så mange rulleskøjter? Jeg var også rulleskøjter. Nå. Der var ikke noget alligevel. De har mega mange af de her t-shirts over. Vi er nærmest ikke gået i gang. I hvert fald ikke. Altså, jeg er bag scenen, når vi ikke rigtig nåede så langt. Vi har lige fået alle vores materialer. Jeg tror, vi har fået de sidste materialer hjem i dag. Vi er så bag scenen, hedder vi officielt, tror jeg, kulissefolk. Ja. Og primært kommer vi til at lave sådan en masse banner, småting. Jeg elsker at være med i musicals. Jeg har været med i, jeg tror, alle mine skolers opstillinger nu. Og de sidste par år har jeg været på scenen, men nu er jeg sådan, jeg ved ikke rigtigt. Så 3 mere ovenpå. Andreas. Men jeg tænker, den skal nok også stilles i forband, ikke? Vi gik i gangen i december, vel? Det er gået virkelig langsomt for kulisseholdet. Jeg tror egentlig, at musicalen den har jo altid været der hver tredje år, og jeg mener, at det har altid været på tværs af alle afdelinger. Det kan godt være. Så altså, jeg tror, det er godt for fællesskabet, at vi ligesom laver en fælles ting, som vi er nødt til ligesom at samarbejde om, for at kunne få til at lykkes. Især fordi der er nogen, der har haft svært ved det her. Især også tredjegere har haft svært ved det her med at flytte sammen med de andre. Jeg
Jeg føler bare, jeg har sne over det hele. Hej, Nana. Hvad laver du? Altså, har de bare foldet papkasserne mærkeligt, eller hvad? Jamen, han har bare glemt det hele bund. Det her, det var den første papkasse. Det er okay. Det var deres mødom, der lige sprang. To forskellige værksteder. Du har lidt sne over. Ja, er det fint, jeg skulle ryste? Med sne. Så godt ud. Hej, Nana, er du nazist? Nej, vi er fascist. Det var en joke, hvis I tvivl. Åh, hvor ser jeg søde, når jeg kommer gående. Filmen er okay indtil videre. Indtil videre. Nana kunne ikke lide filmen, så... Jeg kan ikke lide sådan en film. Jeg har givet den en chance nu, og det er nej. Men udover det, var det en meget hyggelig dag. Det var hyggeligt. Yeah. Det var en god dag. Vi skal bare aldrig se den film igen. Men vores stykke er meget bedre. Ja, stykket bliver godt. Kom og se det. Hvornår er det? Vil du det? Nej. Ingen ting. That's it. Goodbye. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er virkelig bange, for du kan høre, når jeg sluger. Kan du det? Ej. Der var masser af spyt i munden. Det har aldrig været et problem før, Lone. Nu stopper du. Jamen, jeg vidste ikke, at han kunne høre det jo. Okay. Ej, undskyld.